Men du kom hurtigt tilbage med en pude, der var helt ubeskriveligt grim. Hvordan har du med at have gennemført IKEA? Første gang, man prøver det. Dejlig sejr. Hvad er følelsen, da du ser to sidste fire? Jeg fatter ikke, hvordan fanden han gør det. Det er utroligt. Må vi se noget glæde? Skal lige have en til Det er svært at glæden kan ikke gemme sig. Der kan ikke være mere glæde. Og du var så spillet IKEA-jomfru. Ja. Hvordan har du det med det? Nederen titel. Men utroligt at gennemføre IKEA. Bjarke, hvordan har du det med at gennemføre IKEA? Altså, jeg er fuldstændig målløs. Altså, før vi gik i gang med det, så var jeg sådan lidt... Vi havde spillet det et par gange jo, og jeg tænkte... Jamen, skal vi virkelig spille det en gang til? Jamen, hvorfor ikke? Fordi jeg tænkte, hvad er sandsynligheden for, at vi vinder? Den er meget, meget lille. Men det lykkedes, og jeg blev virkelig, virkelig overrasket. Virkelig overrasket. Hvad tænker du, da du ser de sidste 2-4? Jamen, først så fatter jeg ikke, hvad der sker. Først tænker jeg, at det er fuldstændig... Men så begynder folk at juble rundt omkring mig, og så er det, at det går op for mig. Wow! Jeg har fandme lige gennemført lol. Det må jeg sige, jeg er et nyt menneske, tror jeg. Jamen, hvor mange gange har du spillet IKEA før? Jeg har spillet IKEA en del gange før. Altså, jeg er ikke en IKEA-jomfru længere, som nogen vil mene, jeg er. Vel? Evig IKEA-jomfru. Nej. Jeg er pro. Hund, hvordan har du med at have gennemført IKEA? Jamen, altså, det er første gang i min lange karriere som IKEA-spiller, det lykkedes mig at gennemføre spillet. Og det må sige, det er højdepunktet. Altså, så jeg vil sige, det er nok det største, jeg nogensinde har oplevet i mit liv som IKEA-spiller. Hvor længe har du da spillet IKEA? Jo, hvornår startede vi? Dengang jeg bevæjede opfandt spillet for tilbage, sammen med hans kammerater tilbage i sin tid. Kort derefter, så tog vi det op, og vi spillede mindst en gang hver uge. Det er 4-7 timer i træk, tror jeg. Så sådan var det siden. Hvilke tanker ryger gennem dit hoved, da du ser de sidste 2-4? Jo, men jeg havde lidt, altså det var et vildt spil for inden, for jeg havde lige lavet 3-4 ud af 3 terninger, også, så det var sådan, der var med køber som hele spillet. Og Marsen var så om, for han blev færdig som den første, ikke? Så det var sådan lidt, der var sådan en vild stemning. Det var lagt op til, at der skulle ske noget stort lige der. Og at Stamil han vinder, eller løfter bæret og viser de 2-4, ikke? Altså jeg var en anden sted, helt andet sted. Jeg har aldrig oplevet noget så stort. Mikkel, du var jo IKEA-master i løbet af spil. Hvordan var du som master i løbet af det spil, og hvad var det, du tror, du gjorde, at det gik så godt, som det gjorde? Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, men på en eller anden måde, så fik vi guidet det hele så meget op, og da Hund, og han laver sine 3-4 på 3 terninger, og der må købes i spillet, og vores IKEA-jomfru Martin, som er færdig og står og jubler på os, og Jonathan, eller Hund, som han så bliver kaldt, også bliver færdig med de her 3-4, så er der bare en vild stemning. Og så Bjarke, som så bliver færdig bagefter, så står de 3 og venter på mig. Jeg har 2 terninger tilbage. Og jeg håber jo bare på, at jeg kan lave 1-4. Men så det, jeg laver et by kompis, det er jo fantastisk. Ja, det er fantastisk. Og da jeg så ser dem, så må man sige, at jeg jubler lige så meget som alle de andre. Når man siger, IKEA-jomfruen, han manglede lige lidt, men han har også ikke prøvet at være med lige siden starten. Ja. Men jeg vil sige, at jeg er overlykkelig for den her fantastiske Det er en sejr. fantastisk sejr, det må man sige. Ja, det er utroligt. Det er jo det umulige og det umulige.